Det her kaldes en kartoffelmand. Det her kaldes Marie 1000, der lige har været ude at skide. Det her er en sukkerroe. Simpelthen bare en almindelig sukkerroe. Det her er en dildo. Men ikke så god. Marie 1000. Hun er ikke lige den bedste. Og det her, Marie 1000 omvendt. det er Amdi Holm fra en særskole. Nu skider han. Så har han ikke noget hoved. Sådan. Det er en dildo. Nej, det er en boksning, den der. Det er en boksebold. Nu forsvandt. Vi laver den lige på ny. Nå, det gør den ikke. Så. Sådan. Det er bedre. Boksebold. Det er en boksbold. Der er der. Der er træt af at blive slået på. Kan se, den er meget slatten. Så var det ikke. Men den er frem igen. Yeah. Den kan lige at flyve. Og så... Det betyder ikke boksebold mere. Så. Det var sådan. Det her, det kalder jeg fandme en dildo. Der har vi enden, tror jeg, der sprunget. Og det var så... Og det var så den akrobatiske ballon. Farvel.